Ponser, hun har det jo lidt med... Ponser, to sekunder skal jeg være der. Ponser, kom. Ponser, hun har det jo lidt med at hyrde biler og hyrde sådan nogle trolleys der, som det her. De her vogne her. Og den der vogn, som vi så, og hun gik ind med før med kaffe og ting, som der larmer og sådan noget. Og selvfølgelig også kufferter, du ved, rullekufferter og de her ting. Og det er bare det, vi er i gang med at træne herinde i byen, lige så stille og roligt. Der er det bare det, jeg træner. Ro på, slap af, vis hunden, hvad det er, i stedet for. Fordi de ser det jo altid på afstand. De ser, der kommer noget kørende, og det larmer. Og det er det, de reagerer på. Og så er man jo en hyrdehund, ikke? Man er jo en rigtig, rigtig hyrdehund her, ikke? Så det, der er det vigtige, og det, der er det væsentlige i det her, det er at gøre hunden opmærksom på, hvad det faktisk er. Vi gør den vidne om, jamen, det er bare en rullevogn, det er bare en kuffert, det er bare... Det, altså, vi gør det til ingenting, og det er det, det handler om. Og derfor, den ro skal vi egentlig have på sammen med Ponto her, så det er jo rigtig, rigtig fedt. Nu går vi videre op på torvet, og så laver vi noget der. Nu kommer der lige et par folk ud der. Nu går hen og hente. Det er fint, vi gør det pænt og ordentligt, ja. Jeg synes, det er spurgt. God hjem. Ja. Det er godt skændt. Sådan der. Sådan der skal. Så kan I se, bare lige han og hilse lige pænt tilbage igen. Ikke noget med at springe op. Ikke noget med ro på, og det er det, det handler om. Så må man gerne alt muligt i verden. Fordi så er man høflig. Jeg skal se, hun skal komme til at hente det der. Hvad er det for noget, de der vågen der? Altså, jeg kan prøve at se, at hun har været en lille snor. Nu holder han ikke i snoren. Den larmer lige lidt lidt. Det er simpelthen bare for at vise hende, at det har ingen, det er ikke noget, vi gør det egentlig til ingenting. Og hvis vi gør det til noget, så er der måske en godbid på den. Og det er jo ikke fordi, at hun så skal fare hen, og så er der en godbid på alle kufferter. Det er jo ikke det, det handler om. Det handler bare om at gøre hende ved, altså vidne om, hvad er det, der sker. Hvad er det, det handler om? Og det er det. Nu kommer der en masse mennesker til sig her. Nu er der nogen, der går ned ad en trappe og åbner en dør. Der kommer nogle andre mennesker ind. Og så kigger hun bare lige på, at de stiller det ud. Men nu går jeg en tur videre op på torvet, fordi lige snart hunden er færdig inde i sit hoved med, at nu har jeg set det, det er okay, og begynder at kigge væk, så er det, at hunden den er klar altså til at være sammen med os. Kan se, nu træder jeg lige på snoren, så hun ikke går derhen. Hun skulle gerne ikke med ind i elevatoren, så derfor træder jeg lige derhen. Du kan se, nu tager manden den her vogn, det er super godt. Går hun væk fra den, kommer hen til mig. Og får hun ryddet, hvor hun jagtede den før, i stedet for. Altså der ville hun jagte sådan en vogn der. Nu kommer han helt tilfældigt bare hen og tog den og gjorde de her ting. Hun var heldig snudet til det og kommer hen til mig og får hun ryddet. Og det er jo det, vi gerne vil have, så manden i fred kan få lov at gå med sin vogn, uden at blive hyrdet af os. Så jeg træner lidt videre. I kan gøre det samme med jeres hund.